Jesus Kristi. Lad oss bede. Miskunns kärlek. Tack för din liv och ganskapen, för evig glädje och sorg. Tack att du ger syssla att alltid gjort er samtidigt till översättningen som älskar. Han offrar nu och sorg och fast tjatar. Amen och nu att du vill dig och rejsa sonetorets heritage alla dig och andre. Men det betyder också och givande gång och så i offren att du och loven heritage offrar här som bönförening. Och för de andra offren utan tillgänglig och ärlig. Hjälp offren och sorg och sakning och och styr offren och gåvning om att du ska föra frukt på i bön och i himmelska riket att nå och tacka här om allt och även allt. Men om Guds partierna lovar Jesus för Herre bön och säger Eli, Eli, lama sabachthani. Det är utmöjt, fui först du fram. Amen. Och lär ocken låta Kristi tryck. I armen till djävulen och alla gärningar hans och alla hans. Det trycker mot dig en annan skräpar himmels skojar. Det trycker av Jesus Krist hos en och son och en kalla, som är tiden av heilen och andra, både i heim och varje gång. Pojstade och Pontius Pilatus, krossfäster, ägor och hjärtan. Ni är färden till helgen, ty är dig steg upp för dig. Färden till himmels, sidan i högra hand frälsens allvarliga, här i hänkällor för den livande och dig. Det tycker att heilige andra, eine heilige ändende kyrka, samtidigt heilige tidigt silverna, uppweisen, likamsens och liv och alder och ära. Amen.
lærer os at bede. Barmhjertige Fader, i vores sorg og anfægtelse kommer vi til dig, at du må trøste os, dine børn. Lad din hellige ånd salve vores hjerter med særlighedens trøst og kærlighedens håb. Hjælp os at forstå, at din faderlige ånd aldrig vil påføre os unødvendige tårer, men altid er udstrakt for at skille fremtidsvandene ad og føre os tørstående gennem mørkets dage til lys. Hjælp os at forstå, at du altid er med os med din kærlighed, at vi kan være i stand til at acceptere også det, vi ikke forstår. Hjælp os i dag ikke at tænke over dødens mørke, men at tænke på det evige, en evig særlighed med dig, Fader, Søn og Helligånd. Hjælp os at leve videre her i det jordiske liv med ære, styrke og tro. Hjælp os at gå herfra med den tillid, at den vi elsker, og nu overgiver til dine hænder, er endnu en, der tilføjes dine hellige vilje, som hos dig er og lever. Hjælp os at holde fast i det håb, om at vi også skal komme til de grønne engle, dit rige, og til det levende vand, Jesus Kristus, og til alle dem, som vi elsker, og som er så kendt. Hæv vrede, fortvivlelse og skuffelse over, og giv os fred. Hør os, Far, i Jesu navn. Amen. Vi er samlet her i Jesu navn, og det er pænt afsked til vores kære Hans Salome Rikshammer, som nu er såret hen i alle 88 år. Hun fik et langt liv, og var glad for de mennesker, hun delte det med. Men hun blev med af dagen, og hun længtes at komme hjem til sine kære i himlen. Og Jesus er her for at tage Salomerne med hånden og føre hende videre til mange boliger i himmeriget, hvor hun ved troen på Jesus får en evig og særlig liv. Fri for sygdomme og bekymring. Hun får fred. Men I er nu efterladt med sorg og et tomrum. I skal fortsætte jeres liv her på jorden uden kære Salome. Og det kan I gøre, men det bliver ikke nemt. Sorg og savn er tunge ledsager, og når de kommer på besøg, ønsker de at blive. Salome kom til verden i Koldbjørn den 15. oktober 1935 i en søskendeflok på 15, der hed Daniel Jakob og Susanne Margrethe Thomsen. Og hun blev døbt i Koldbjørn Kirke den 23. februar 1936. I dåben blev hun til arve til den husfar, og hun fik Helligånden og Guds løfte om syndsforladelse og et evigt liv ved troen på Jesus. Det er netop Helligånden, som vækker troen i os, og tro giver os håb. Vi håber, at Gud hører os, og vi håber, at vi kan samles igen ved Herrens festbord i det evige liv. Netop som Guds søn lovede en her, der tror mig. Håb er ikke at flygte fra virkeligheden, men derimod tillid til sandheden, som Guds søn har åbenbaret os. Familien Thomsen boede i det gamle sted i Koldbjørn, og slægtsforskning har konstateret, at familien har noget helt tilbage til Harald Produkthandels mor Tilda. Barndomslivet i 30'erne var hårdt, men godt. Og
var tæt knyttet til hinanden. Livet forandrede sig pludselig, da moren døde ved Salome omkring 12 år gammel. Hun mindedes, at moren sang gode mamma til hende og de andre, og salmen fik en særlig betydning, at Salome selv sang den til sine kære, og derved på en måde lagde sine kære i sin egen mors hænder. Din mors kærlighed er særlig, og kan aldrig hindres, ikke engang at døde. Hun var dygtig i skolen og ønskede at være sygeplejerske, men det var ikke nemt at rejse til Danmark dengang, så drømmen blev ikke opfyldt. Som ung teenager flyttede hun fra Koldbjørn for at finde arbejde. Hun arbejdede i Torshavn hos Thomas Dahl, og hun kom til Våg og var husholderske på præstegården i nogle år. Hun var særdeles glad på tjenesten og det menneske, hun mødte. Senere arbejdede hun med fisk i Island. Tilbage i Våg fik hun arbejde som husholderske i posthuset og i svømmehallen, hvor hun gjorde tjeneste i 25 år. Her i år mødte hun manden i sit liv, her Adolf, og de blev gift i denne kirke og fik næsten 64 gode år sammen. De to var så forskellige og havde dog så meget til fælles, at det kun kunne have været Gud, som førte dem sammen. Og de blev bundet sammen i kærlighed. Adolf sagde, at han ikke kunne leve uden Salome. Og da han blev hentet hjem af Herren i januar 23, så han en del livsglæde med sig, at Salome savnede ham utrolig meget. Hun var ikke helt sig selv igen uden ham. Sammen var de et dejligt og hyggeligt par, der altid var imødekommende, omsorgsfulde og selskabelige. Døren stod altid åben, og der var mange, der kom forbi. Det var altid plads i huset, fordi det var hjerterum hos Adolf og Salome. Man var i godt selskab hos familien Ritzham. Hun fik 3 børn, og mange børnebørn, børnebørn og søskendebørn, og familien betød alt for hende. Hun havde jer altid i tankerne og i hjertet, og fyldte godt med i deres liv i eget. Hun roste jer konstant og sagde, hvor smukke og dygtige I er. Hun tænkte på alle, også på sine kære Koldbjørn. Nu bør I ikke lade dødens mørke stykke på de kærlige gode, varme og lyse minder, I har om Salome og Adolf. I vil sikkert ønske, at I bevarer livsglæde trods alt. Salome mindes som en dejlig, retfærdig, kærlig og omsorgsfuld mor, bedste oldemor, svigermor, søster, moster, veninde. I husker, at hun altid havde tid til at standse op og lytte til jer, og at hendes kærlighed var oprigtig fra hjertet. I husker, hvor trofast hun var til at bede højt på jer, og sætte hver eneste jer i Jesu hænder. Hun havde sin tro og Bibelen stod sengen, og hun tog et mandekort med et bibelvers hver dag, og formede hver dag efter Guds vilje. Hun var perfektionist, og intet blev gjort af hjertet. Hun passede jer og huset omhyggeligt, og alt var rent, ordentligt og pænt, der hvor det var. Ingen
kom til at vandre noget. Og jeg husker, at det altid var lækker mad og frokost at få hos hende. Og hun lavede verdens bedste pandekage. Hun havde humor og kunne drille både manden og jer. For eksempel da jeg gik idrætstøjet til en klæder, som vi skulle finde rundt omkring i huset. Hun var en dygtig og ivrig fotograf og brugte en klassisk kamera. Hun var født samme år med Elvis Presley og var også musikant. Hun sang i jordmor i nogle år, og hun spillede på alle slags instrumenter. Her blandt klaver og mundharmonika og harmonikaen til dans og fest. Hun elskede at spille kort, jazz, yldo og så videre. Og hun var en selskabspapagøje. Så lovede helbred blev svækket her på det sidste, og sorg og savn kan også veje tungt på sind og krop. Hun kunne ikke gå så godt, og fik hjemmehjælp. At se sine kære på en iPad er ikke det samme, som at have den fysisk hos hende, at hun kunne kramme det. Dagene blev på en måde meget lange, og ensomhed er en tung gæst at have til selskab. Ja, selv Gud syntes at være en pause, når man bad til ham. Guds søn, Jesus Kristus, kender denne tavshed og ensomhed, og han alene kender netop jeres sorg og savn og smerte. Men om udtrykkbare tuimer råber I Jesus med herlig rødt og siger, Eli, Eli, lama sabachthani. Her er, Gud mod, fui os du fra mig. Og faderen, som Jesus elskede, levede med og tjente lydigt, svarede ikke dette smertefulde spørgsmål. Hvorfor er spørgsmålet ikke hvert menneske stillet, når det møder modgang og står ansigt til ansigt med døden? Hvorfor er dog det spørgsmål, Gud er ikke forpligtet til at svare? Når mennesker spørger det, så er det faktisk ikke et svar, de leder efter, men en handling. De ønsker, at Gud vil tage dem ud af det mørke sted, den smertefulde tid. Hvis Gud svarer spørgsmålet, vil han inddrage os i argumenter med sine skærme. Og det vil blot føre til flere spørgsmål. Hvorfor ham? Hende? Hvorfor mig? Hvorfor nu? Og så videre. Jeg er skønt, hvorfor er et logisk og legitimt spørgsmål at stille, så det ikke nødvendigvis det rigtige. Selv Guds søn måtte lære som menneske, at spørgsmålet hvorfor ikke får et svar. Fordi så længe spørgsmålet bliver ubesvaret, så længe bliver mennesker nødt til at stole på Gud i anden modgang. Dødens og lidelsens gode skal alle mennesker opleve, men i tillid til Gud kan man klare det. Hvis Gud giver os et svar, hver gang man oplever smertefulde begivenheder, vi vil kende meningen med smerte, og på en måde være afhængige af fornuftige svar. Vi vil kræve rationelle forklaringer, som tilfredsstiller sindet, men desværre ikke sjælen. Det eneste, som kan give sjælefreden, er tro. Tilliden til faderen er ikke en beslutning, vi træffer, men derimod Guds hellige ånds virkning i os. At vi tror på en almægtig, alvidende, kærlig og retfærdig Gud. Vores sindstilstand bliver,
Jeg forstår ikke, men jeg tror på Gud trods alt. Vores tro vokser og modnes i tilliden til Gud. Jesus gav ikke op på faderen, skønt det eller hans. Tværtimod, Jesus sidste ord på korset var for skudkast. Færdige, og i tryner hentede djævlen andre nøgen. Og i tryner han henter sagde, andre er straf. At Gud faderen hører os og kender os, ved vi fra faderens svar til Jesus. Han oprejste Herren fra de døde. Gud er trofast i sine løfter til os, nemlig at han vil skabe os evigt liv ved troen på Jesus Kristus. Vi er derfor aldrig alene, hverken i livet eller i døden. Fordi en opstander og levende Jesus, frelseren, er altid med os. Netop som vi synger i dag, befyldt i vandet og udviklet i varer. Og faderen har lovet os, at han vil samle os i de mange gode i himmeriget til evigt liv sammen med Jesus. Det betyder, at vores elskede Salome er nu hos Jesus og alle sine kære i himlen. Kærligheden binder jer sammen på trods af sygdomme, død, tid og afstand. Og kærlighed gør, at vi skal genforenes i Guds rige. Salome går over fra døden til livet, og der taler om en forandring, en forvandling og en ny begyndelse, og ikke om en slutning. Vi er aldrig alene i livet, men har altid Herren og vor kære, som er så i ham og lever hos Kristus, hos os. Og Gud hjertet ikke døden, for den viser os, at vi er magtesløse og skrøbelige, og at ingen af os er herre over liv og død. Døden viser os, at det er nødvendigt, at vi har en frelser. Og frelseren Jesus siger, Öppnas dici e evigt din fyrste og din sundste og din livande. Og evate gjør en sui til livande om afdøren og andre ærger. Og her vil livande Daniels og Helger. Kun Gud har myndigheden over liv og død, og Gud kom til os i Jesus Kristus. Og der ikke Guds vilje er, at vi lever hos ham i evighed. Og Jesus siger selv om sig selv, evig værveren og sandheden og løven, ånden kommer til fejlen uden min mad. Og bare siger det om fejl og det er samtidig at gøre det, og man bliver opført, forsøger så man være, tager til verden, givet af fejlen, som er i himlen. Vi er færdige som fejl, at trygge, at kommer sammen i muligheden. Her er det midt i det fejl. Nu falder en stor personlighed bort fra jeres liv, men lad ikke sorgens mørke tage billedet fra jer for altid. I bør nu takke for alle de velsignelser, I fik gennem Salome, og mindes hende som den fantastiske person, hun er. Smerten og savnet må ikke tages fra jer, fordi vi skal minde jer om jeres kærlighed til Salome. Men lad Jesus trøste jer, fordi som sagt, han er levende, kender jeres smerte og sorg. Han siger til jer, og med hjerte må I tid som arbejder og gange under tungt billede, og evigt vejte til kulturen. Her til uagtet og ophøjet, og lær det af Herren, fordi at det er en slags kød, og en udgør glas, og tager stort til at kunne blive sammen.
takker dig for alt, og for alt det, du har betydet. Tak, fordi du berigede vores liv, for din kærlighed og din personlighed. Du er elsket, og du vil blive sammen. Og vi ønsker, at du bliver i fred, i Jesu, den gode himmelens rige, sammen med dine kære, som er hos Herre. Og jeg bringer en hilsen videre. Her er en rygtet kejser på et Grønland. Det var et problem, der efter dagen gav primært fortalt, at så nogle af os var færdige. Tugien steg op en lørdag, og man kom til FSA et land. Nu vist var det sagt. Tankerne færdes ud hjem at tøjne, og minderne kommer frem til de egen, om akkurat den gode løftevejen, som ikke havde haft egnet at så nogen måske på andre. Det kunne det ikke være lige til hverdagen i dag, men i dag er det tankerne egnet trafikkonstitution i familie, Leibel og Gräber og Solvej og Anders andre familier. Uefrivilligt gjorde så nogle moster hejser og drage om det ord af disse kirke i Grønland. Herre Jesus, send din hellige ånd over Salones familie, og lad helligånden brede sit trøstende og kærlige vinger ud, og give alle styrke, frimodighed og håb, at alle kan erfare den gode nærvær og fred. Barmhjertige Fader, tak for dine tegn på Kristus til nu. Herre, det gav og betog dit navn med noget. Lov og tak og akkurat velfærd ud i varmen, færdig, sindig og hejt og andre, som altid i hele verden er og altid været. Ej, sandere, du egne for Gud, for at lov at holde af Kristus og Herre, nu og andre gerne. Amen. For både familien og kirken, vil jeg takke alle, som er kommet her i dag, og alle, som har givet en hjælp og barn. Og tak til Jord og Åre Måle og gode sanger og støtte. Det særligt tak for de hjemmehjælpere, venner og familiemedlemmer, for trofast pleje og trøstende opmærksomhed. Efter begravelsen er alle hjertelig velkommen til lille kaffe i Gardsmålet. Tak.
Jesus Krist og dig. Vi beder dig, højeste og styrke dig, og sorg på den ære. Jesus Krist herre ein, og så i færre, Hansa, Saloma, Rigshavn, og hver tid, Saloma. Og hver gang vi hejler andre tøjder, så vi vil kende kraften af udrejsen Jesus Krist, og fællesskabet med ham i døden hans for mig, der vi går ud til hverdagen, og således vinde frem til udrejsen af selv og hele æren i glæde tjabbe. Ved en undersøgning Jesus Krist, vor Vater, som vi kalder liebe og leve, og i heilige Anfangs, ein sande Gud und Aufruhr und Amen. Herzliche Besinnung, Vater. Herren, velsignede og varme. Herren, med de andre søg, lyse ute, og med det nøje, Herren, lykke jo avskydsøjne ikke til,